Ja. Vi har en trekant, hvor vi kender kapiterne. I det her tilfælde kalder jeg den A og B. Men jeg ved altså ikke, hvad de skal til. Og der må jeg gerne finde ud af. Og det er smukke, den her ting. Hvordan gør jeg det engang? Den finder du med i Pythagoras læresætning, som så hedder A gangen plus B gangen, som så er lige nu C gangen, eller som også skal skrives A gange A plus B gange B er lige nu C gange C. Det kan bygges blandt. Det vil jeg gerne få at bevise. A gange B. Det vil sige, at vi laver en graf ud af A. Her har vi en større skala. Det her, det hedder altså A gange A, som er det samme som den jævne. Vi ved, hvad B er. Så kan vi også sige, det er B. Nu går jeg helt ind i den. Den her side, det er også B. Så den her side. De her to, de skulle altså gerne være en C gange C. Og det kan det også. For vi har A her. Og A her. Og det her, det er A. Og det her, det er også A. Og det her, det er altså det samme som C i A. Og det her er det samme som A i A. Og derfor kan vi godt sige, at A er andet. Og derved har vi et eksempel.